Tak skal du have. Vi skal synge en lille morgensang. Nej, du kan ikke. Kom nu her. Jeg ved, du kan synge. Jeg har hørt det oppe fra Frederikssundtøj på den der lille
vores lægeerklæringer bliver anerkendt. Lægekonsulenterne har overtaget al magt i kommunerne. Dette protesterer vi mod i dag. Også i dag. Vi skriver den ene klage efter den anden. Vi får afslag på alt. Det er ulovlig sagsbehandling. Hvad kan vi gøre med det? Vi kan protestere her på Rådhuspladsen med en bøn til raske borgere og fremmødte journalister om at deltage aktivt for et værdigt liv til alle. Spred budskabet om invalide borgere, som udsættes for torturlignende tilstande. Hjælp os i vores kamp mod levebrødspolitikere og den inhabile ankestyrelse, som træffer ulovlige beslutninger til fare for menneskeliv og menneskerettigheder. Undskyld, hvis det går lidt langsomt, men jeg er også syg. Alle i det offentlige, som beskæftiger sig med arbejdsløse, hjemløse og syge, gør sig skyldig i overtrædelse af straffeloven. Man har som medborger pligt til at hjælpe mennesker i nød. Er du offentlig ansat, kan du ryge i fængsel for ikke at gøre din pligt. Nu hvor rygeloven også skal gælde i fængslerne, så burde vi sætte Lars Løkke i fangehullet. Men vi orker det. Efter 20 minutter sygepraktik med stok, rollator og sygedæk, så er vi trætte, når vi kommer hjem. Altså os, som har et hjem. De, som ikke har et hjem, er ikke bare trætte. De er udkørt. Ikke kun fysisk, men udkørt af samfundet. På lige fod med de langtidssygemeldte, som nægtes førtidspensioner og er sat på varig ydelse. I form af kontanthjælp eller ressourceforløbsydelse på samme niveau. Nu må det være slut. Det skal være helt slut. Slut med at slå på de syge og de små. Slut med at slå på de syge og de små. Slut med at slå på de syge og de små. Slut med at slå på de syge og de små. Slut med at slå på de syge og de små. Selvfølgelig skal vi alle deltage i samfundet, men nogle er som vi, andre hjemløshed og sygdom. Vi har ikke de samme ressourcer som de raske med fast job og bolig. Vi har dårlige økonomiske ressourcer til at købe mad, medicin og behandling. Alligevel får vi lov at betale prisen, selvom vi er endt i bunden af fødekæden. Dette skal vi have rettet op på, og det gør vi i dag. Lige om lidt går vi hånd i hånd gennem fodgængerfelterne her på Rådhuspladsen i det tempo, som vi magter. Vi viser vores skilte og banner til bilisterne i håb om, at de vil have forståelse for vores demonstration. En demonstration, som skal gøre politikerne og de raske borgere opmærksomme på vores frustrationer over at mangle førtidspensioner, flexjob og tag over hovedet. Vores frustration over, at lægekonsulenterne har taget magten i jobcentrene. Tak skal jeg. Så er vi klar.
mørke tider, hvor kommunerne presser søge handicappede ledige til det yderste mod politikernes velsignelse. Vi har brug for sammenhold. Sammen kan vi give den skulder, det knus, det smil, den støtte, som systemet burde give os. Men ikke gør. I dag er hver dag en kamp for at overleve. En kamp for at finde de positive ting ved livet og have mulighed for at leve. Den ret er taget fra os syge. For vores liv har fokus på, det er ren overlevelse. Det er at turde tænke på i morgen. Turde tænke år frem. For ingen syge i dette land har styr på eget liv. Det har politikerne bestemt, kommunerne skal forvente. De kan sende os aktivering. Vi ved ikke hvornår. De kan sende os for rehabiliteringsteamet. Vi ved ikke hvornår. De kan tage vores syge dagpenge fra os efter 22 uger. Og så skal man som syg leve for kontanthjælp. De kan underkende vores speciallægers vurdering af vores helbred. De har lægekonsulenter, som aldrig må møde os, til at beslutte, hvad vores fremtid skal indeholde. De har rehabiliteringsteams til at møde os, som om man skal til eksamen igen i sin egen sygehistorie. De har ret og pligt til det, for det har politikerne bestemt. Men hvilken politiker har prøvet at sidde foran 8 mennesker, som bor i ens privatliv og ens sygdom? Som vurderer og vejer hvert et ord, du siger. Det føles som en domstol, og er så angstprovokerende, som man har ondt i maven flere dage i forvejen. Hvorfor sker det? Jo, fordi det skal kunne betale sig at arbejde. Det siger Jørgen Nergård Larsen og Joachim B. Olsen. Tak for det. Lige præcis. Røvhuller. Tak, Kim. Så man skal vurdere, hvor syg man er. Så man kan finde ud af, hvilke tiltag, der skal til, for man kan komme i et job. Helst fuldtid. Flexjob og førtidspension er svære at få og tager gerne år. Hvor vil jeg hen med det? Jo, nu skal I høre. Jeg ønsker, at vi lærer hinanden at kende. Jeg ønsker og håber, at vi syge, handicappede og ledige kan stå sammen. For vi er syge, og ikke alle har kræfter til at møde op i dag. Men Facebook samler os. Og der er altid en skulder at græde ud ved, at råbe ved og få et knus. Om det så kun er et cyberknus. Det kan godt råbe politikerne op. Det kan godt nå noget, hvis vi samler os og deler den styrke i et samlet fællesskab er. For et fællesskab, som hvor vores hjerter og mennesket er i centrum. Det er lige præcis der, hvor systemet svigter. Hvor der er plads til alle. Er det ikke det, vi ønsker, at der skal være plads til os alle sammen? Om man er syg eller man er handicappet, så har man vel lov til at leve og trække vejret og tro på, at der er en fremtid. Også i morgen, og også i overmorgen, og også om 10 år. Yeah. Vi er alle ramt af den samme lovgivning. Så man er fattig, eller indvandrer, eller man er ledig, eller hvad man er, det er lige meget. Man bliver ramt af de samme lovgivninger. Vi har alle brug for en hånd til at få os igennem de sorte dage. Så håber I dag er med til at sprede håb om, at vi sammen kan gøre en forskel. For hvis det er først håbet, der svigter os, har vi for alvor tabt. Så husk hinanden og naboen og alle, der har det svært i Danmark. Og så lige et råb for alle os syge, som ikke er her i dag. Lad nu være med at slå på de syge og de små. Lad nu være med at slå på de syge og de små. Lad nu være med at slå på de syge og de små. Og tusind tak for ordet, og jeg håber på, at det giver lidt håb. Jeg ved godt, det ikke er så mange, men dem, der er her, fedt I kom. Ja, jeg er jo så fandens negativ. I hvert fald længe tilbage på Facebook. Sidst da jeg var ved lægen, så tog han et blodprøve ved at tage A-rigtigt positiv. Så for negativ, det ved jeg ikke, hvor jeg er. Men jeg er negativ på det der aber, der sætter det over. Jeg ikke forstår det her budskab. At yde, det er at tjene. Det er sgu ikke at herske over borgerne. Den dag, hvor deres arbejdsplads flytter ud af landet. Den dag, hvor de bliver fyret.
af den ene eller anden årsag. Den dag, hvor de selv risikerer at gå hen og blive syge. Fordi det er kun en naboen, der bliver syg jo. Sådan tænkte jeg også. Nej, jeg blev sgu selv syg og ramt. Man har nu frataget 540 millioner for at lave det her kontanthjælpsloft. For at få dage efter, og jeg er ikke racist, men få dage efter at bruge 1 milliard på et hjemløse skal have et sted at bo i stedet for i teltet. Og jeg er ikke racist, men man tager først 540 milliarder for at skade vores, undskyld, egne. De andre, de er også mine. Men hvor er fornuften, hvor er sammenhængen? Jeg kan ikke finde den. Jeg synes, at samfundet, det skal kendes på den måde, at man ser folket. Vi ser dem ligge herovre, vi ser dem på gader og stræder. Og ved I hvad? Der kommer bare flere og flere hjemløse. 14.000 mennesker forventer man, på grund af det her kontanthjælpsloft, ikke at kunne betale deres husleje, ikke at kunne få mad på bordet. Tænker man overhovedet ikke derovre på barnets tag, på de børn, som rammes? Hvem er vores fremtid? Ja, vi har for lang tid fundet ud af, det er ikke de aber, der sætter det over. Fordi de sætter der kun for én skyld, og det er egen vendingers skyld. Føj, de skulle skamme sig. Hvis ikke man skal beskytte børn, og passe på børn, og værne om børn, og skabe en fremtid for dem, ja, så ved jeg ikke, hvem man skal skabe en fremtid for, men dem derovre, de gør det ikke. Og det gælder SU og så videre. 14.000 unge mennesker står og mangler praktikpladser. Hvad gør de ved det? De snakker ligesom papegøjer, fordi vi andre her, vi taler nemlig. Vi er danske mennesker, det er forskellen på dem og os. Og så vil jeg nævne ganske kort, fordi jeg er også træt med posttraumatisk stress, og det her, det stresser mig rigtig, rigtig meget. Men jeg vælger at gøre det til min død. Jeg vælger at slås for det her samfund. Og ikke fordi det er pamper, der sætter det over. Men jeg vil nævne en ting fra min egen datter. Og i vores familie, der er vi ikke en skid, vi er almindelige borgere, ligesom dem, der er her i landet. Og vi skal hverken behandle os anderledes eller noget som helst. Men min datter, hun er altså lige blevet uddannet som finansøkonom. Men bankerne, de er ude på skolerne allerede, og herfor de bedste elever, dem med de bedste karakterer. Så man er i fuld gang med at skabe A- og B-samfund, A- og B-mennesker, og det ønsker jeg ikke. Men hvad sker der med min datter? Hun skal møde op med E-kærlemænd. Det vil sige, at det er i Munkebro på BSA, beskæftigelsesafdeling. Ja, hvad fanden kan de beskæftige? De kan da ikke beskæftige nogen overenskomst med sine job, men de kan socialt løndumme jobbene og lønningerne. Ja. Jeg vil have rotter på loftet, ligesom dem, der sidder herinde bag os på rådhuset.
Jeg vil ikke finde mig i det mere. De ignorerer vores lægepapir. Vores specielle lægepapir. Hvad er tingene? De ignorerer os alt, og vi får ikke lov at tale. Det er ligesom historien med de tre æber, som vi alle sammen kender. Det er fandme ligesom de borgmester, der sidder herinde bagved, som ikke sørger for, at lovgivningen den bliver overholdt. Jobcentrene, de får simpelthen lov, den ene gang efter den anden, at lave fejl på fejl på fejl. Og der sker ikke en skid, for at sige det på rent dansk. Jeg har lagt mærke til andre, de bare bruger bandeord, så det gør jeg altså også. Jeg vil direkte tillade mig at kunne kalde dem æber, når andre kan kalde dem alt muligt andet. Så jeg er da sgu ikke flå over det. Og Lærgaard og JBO, ja, det var egentlig min mening, at jeg ville have sammenlignet med mus og mænd. Og så har kaldt dem mus. Men det fik jeg at vide af min søn. Det kunne jeg ikke tillade mig, fordi det var simpelthen at træde på mus. Og mus har mere både hjerte og mod, end både JPO og Nærgaard til sammen. Og så har vi jo ligesom tre, som arbejder. Så har vi ligesom tre, der arbejder rigtig meget for os inde i regeringen, som jeg synes, vi ikke skal glemme her i dag. Og det er både Torsten Geil, og det er Carsten Hønge, og det er Finn Søren, og I kender alle sammen dem alle tre. Desværre gælder det, at efter sommerferien, der stopper Carsten Hønge inden med sit arbejde. Fordi han er jo vikaren for helvede, men hold kæft, hvor har han også gjort det et helvede for. Og jeg synes, kan vi ikke alle sammen give ham en hånd med, for jeg synes, kunne han gøre et stykke arbejde for os. Og jeg vil egentlig ikke sige så meget mere, fordi både René og Kim og Annette har været inde på alle de andre ting. Så jeg vil ønske jer en fortsat god kamp resten af dagen. Nu skal vi jo starte ud at gå. Og når klokken den er 11, så har Anders og jeg en aftale over ved Borgerrådgiveren. Der ligger lige derovre på den side af pladsen. Hvor vi skal ind og have fat i røven på sig. For de skal ikke sige, at jeg er fuld af løgn. Og at jeg ikke sørger for, at mine lægepapirer er i orden. At de smider fra vores papirer væk, det er simpelthen spinderi. Og så vil jeg overlade dem her til Kim igen. Tak til Charlotte Pedersen. Er der mere med stemning på, at vi kommer ud og rører fødderne lidt? Ja. Godt. Skal jeg gå i front? Så følger I andre bagefter. Ja, jeg roer lidt undervejs. Øjeblik. Det jeg synes, vi skal gøre, jeg tillader mig lige at gå ind og korrigere Kim, så kan han sige, om det er i orden eller ej. Jeg synes, vi skal tage hinanden. Jeg synes, vi alle sammen skal tage hinanden i hånden, så vi laver en kæde. Og der er ikke nogen, der slipper hinandens hænder, fordi så kommer vi til at fryse. Vi har brug for varme hænder, og det har vi her, fordi vi har varme hjerter. Så hvis alle sammen tager hinanden i hånden, og ikke slipper hinandens hænder, så går vi sammen med Kim, så Kim går forrest. Okay. Slå på de syge og de små. Slut med at slå på de syge og de små. Lykke for højre, hvorfor tror du vi græder? Lykke for højre, hvorfor tror du vi græder? Slut med at slå på de syge og de små. Slut med at slå på de syge og de små. Lykke. Yeah.
Yeah.
Oh!
Det kunne man fortsætte med at gøre. Der er masser af muligheder. Det er kun fantasien, der sætter begrænsninger. Så kunne vi gå over til Christiansborg, støre det over, gøre hvad vi vil, filme når vi optager politikerne, filme når vi taler med dem. Og lad mig lige fortælle jer en ting. Jeg har stemt socialdemokratisk i 29 år. Jeg har givet Helle Thorning hånden face to face og sagt tak for 29 års ægteskab, fordi hun var mig utro. Ja. Jeg har ikke noget tillid til Mette Frederiksen, før hun trækker hendes ord tilbage, da hun stod og sagde til os, da vi havde tirsdagsdemonstration med BMO derovre, hvor hun siger til Susanne Rydding ude fra Ishøj, det er ikke lærerne, der længere skal bestemme, hvem der skal og kan arbejde. Fej for satan, Mette Frederiksen! Og nu kalder der socialdemokrat! Du er lige så heller, Helle Thorning! Fej! Projekt, som jeg kører og kører det her landet i år.